Vi har printet papiret ud og overført det til noget lidt mere fast, så vi har puttet det på noget karton. Og det vil sige, at nu har vi altså en skabelon, som vi kan bruge til at lægge på vores stof, som er en firkant, og en skabelon, som er en trekant. Nu har vi så brugt skabelonerne til at skære vores stof ud, eller klippe vores stof ud, så vi har 8 trekanter i en lys farve, 8 trekanter i en mørk farve, 4 firkanter i en mørk farve og 4 firkanter i en lys farve. De skal tilsammen udgøre vores stjerne, og den kommer vi til at lægge op, så vi starter med at bruge den lyse farve til at lave en stjerne i midten, og vi bruger de her lyse trekanter til at se, hvordan det kommer til at se ud. Man kan sige, at vi lægger det op. Dem lægger vi op hele vejen rundt, så de bliver takkerne. Så kan man se, hvordan de lige så stille begynder at tage form her. Som en stjerne. Rosa. Lige når jeg får dem vendt rigtigt. Det kan jeg åbenbart ikke finde ud af lige nu. Nu har vi så fået den sidste trekant på, og kan gå i gang med at sy stjernen sammen. Det vi starter med, det er at sy trekanterne sammen, så at tage trekanterne af og sy dem sammen her, ret mod ret. Der lægger vi dem sådan her og syr her, og lægger dem hen over hinanden og syr her. Og når de to så udgør en firkant, så syr vi dem sammen. Når man har strøget dem, så kommer der sådan nogle små fipper herude for enden, og dem klipper man af, så det er, at de flugter med firkanten her. Ja. Sådan, så man får en firkant. Nu har jeg syet de her 2 stykker sammen, og jeg har syet de her 2 stykker sammen. Og vil så sy det sidste stykke sammen. Og det samme det gør jeg ned for neden. Altså jeg tager, når jeg har lagt dem op rigtigt, så tager jeg dem 2 og 2 og syr dem sammen. Og det er den vej jeg går rundt. Man kan egentlig gøre det som man har lyst til. Jeg synes bare det er den nemmeste måde at gå til det på. Nu har vi lagt de forskellige stykker op, som jeg plejer at sy dem sammen. Det som der er næste skridt nu, det er, at vi har de 2 endestykker her, og så syr jeg de her 2 sammen, og de her 2 sammen, og så bliver de syet sammen til et stykke, hvor det her det så til sidst bliver tilpasset. Og der prøver jeg så godt som muligt at få kanterne her til at passe. Det kommer sig ikke så nøje, og man vil også kunne se, at nogle af dem er længere end de andre, så lang tid, at man holder linjerne imellem de forskellige stykker, her hvor de bliver samlet, så kommer det altså til at se okay pænt ud, når det bliver samlet til sidst. Når jeg laver de her stjerner, så sker der nogle gange det, at jeg har været lidt upræcis i den måde, jeg har målt op på, eller fået syet sammen på, og jeg vil egentlig bare gerne illustrere her, at man kan justere lidt på det ved, når man lægger stoffet op, at man får lagt det rigtigt ind, så at når man syr sammen, så justerer man i de her, altså får dem til at passe sammen så godt som muligt. Der kan man altså lige sætte nogle knappenåle i her, for eksempel herhen ad kanten, så inden man syr sammen.